Nu skal vi møde en mand, der kan noget med sin stemme. Så godt, at han faktisk lever af den. Han indtaler reklamer, hvor han både bruger sin egen stemme og stemmer fra hele verden. Lyt godt til stemmen her. Hvis du også vil pause, spole eller starte dit tv helt forfra. Den har spiket et utal af radiospots og tv-reklamer både i Danmark og udlandet, og er nu blevet en levevej for Andreas Henriksen fra Børkop. Nogle gange tror jeg, det er at springe ud i den drøm, man har, så kom i gang. Efter at have lavet radio i 8 år, tog han for knap et år siden springet og startede sit eget firma. I bund og grund, så er du lige så meget skuespiller, når du kun bruger stemme på den måde, som du er, hvis du står på en scene. Udover selv at spike, har han et netværk af 500 stemmer rundt omkring i verden, der kan hjælpe til, når kunderne efterspørger reklamer på et andet sprog. They are still revealing secrets. Velkommen beim e-learning-kurs. Ilman kotikäyntiä suunnittelu. Kunderne tæller alt lige fra Google til Carlsberg og Fætter BR, og det stiller krav til stemmen. Så er man tvunget til at tage en anden maske på. Så stemmerne skal bare være der, når der er brug for det. Hvis jeg for eksempel skulle lave en reklame som en biograf, så kunne det lyde sådan her. I en verden af ondskab, i en verden af magt og egoisme. Hvis jeg skulle lave en reklame for den lokale Superbrus eller magasin, kunne det lyde sådan her. I denne uge kan du købe 25 romkugler for kun 35 kroner. Så er der reklamen for shampoo. Du kan også prøve vores nye shampoo, som stille løber ned ad kroppen og blødgør hver eneste celle i huden. Coming soon to Link TV. Det, der kører her i baggrunden, det er en promo, jeg har lavet for Borgen, for Link TV i USA. De ringede mig op en dag og spurgte, om ikke jeg ville speak for dem. Så den kører for 33 millioner mennesker i USA, så det er jo ret fedt. Med 500 stemmer at vælge imellem, kræver det sit at udvælge den helt rigtige til opgaven. Det indtryk, som jeg gerne vil skabe for folk, det er de der billeder inde i hovedet. Det er, de skal vide, at det, de ser på skærmen, det er rigtigt, og det skal underbygges med lyd. En drøm er nået. Nu ser han frem til, at årene sætter sit præg på stemmen. Hvem er ikke fascineret af den der dybe biografstemme? Den fascinerer alle, tror jeg. Andreas Henriksen modtager dagligt e-mails fra folk, der gerne vil tjene penge på deres stemme.